så har vi Standing Construction her. Det er den trailer, vi har lånt til Destination. Jeg bare lige kan se der. Der står Tim, det er ham, der er den. Damon cykel, Nikolajs cykel, Jens Skittermans cykel. Så det her, det bliver, det er Frank. Det bliver rammerne for Destination. Det glæder jeg mig lidt til. Der har vi også to gutter, vi kender. Værksted, det herinde, der er dæk. Og på første sal, der kan der være endnu flere reservedele. Og herom, det bliver til sponsor og sådan noget, de kan sidde og få lidt at drikke. Og så herinde. Det, oh, det er living area. Ser vi sådan her. Så. Her skal mekanikeren stå og skrue lidt på de tre danske cykler. Så det bliver fedt. Jeg glæder mig.